Her står jeg med Sydvind Scandinavian Edition 750 UFK. Den her vogn, den glæder jeg mig rigtig meget til at få på markedet i år, altså her i 2018. Det, der er nyt, det er, at fra i år af kan vi få den her med tre køjer bagi, og det har vi haft ekstremt stor efterspørgsel på. Nu kan vi det. Få sådan en, ja, en vogn med så meget plads og så meget udstyr, og til, synes jeg, rigtig billige penge i forhold til, hvad man får for pengene, hvis man kan sige på den måde. Det bliver rigtig godt. Nogle ting, man kan se på vognen nu her, hvis vi lige skal gå igennem. Glasfibertag, standard, så den kan klare alt det her havl og alt sådan noget, hvis man kommer sydpå. Vand, eller toilettet, vender til den rigtige side ud den her vej. Vandpåfyldning vender også til den her side. Noget ekstra udstyr, man kunne overveje at købe til den her, de koster, jeg mener det, omkring 1.800 kroner, så kan man få de serviceklapper, man vil i, og der kunne det være rigtig fint at have en ekstra serviceklap herovre, ud og rundt under rundesøgegruppen. Men det kan man bestille efter og få det fra fabrikken. En rigtig fin ting, det er deres gaskasser. De klapper op på den helt rigtige måde, hvor du lige vipper den op, og det gør jo så, at man kan have cykelholderen på, uden at den kommer i vejen. Nu prøver vi lige at gå ind i vognen og se her. Herinde har vi en meget, meget stor og lækker rundsædegruppe, og det her panorama-tag indover, som giver et lysindfald. Nu er det svært, når man står inde på en udstilling her, men det giver et kæmpemæssigt lysindfald, på trods af, at den har de her tonede ruder. Betrækket er jeg ikke så vild med, men det er jo, hvem man er. Altså, vi har besolgt en del af det, men hvis jeg skulle, så ville jeg bestille hjem med det, der hedder Active Rock. De koster en lille smule mere, men så får man et meget, meget slidstærkt og meget rengøringsvenligt betræk. Køkkenet. Godt med køkkenbordsplads. Altså, der er virkelig fornuftigt med køkkenbordsplads til at sætte af på. De har snydt lidt at få den ind over sengen, men det er så højt op, så det generer ikke. M-hætte. Standard. Og prøv lige at se, hvor en vask og en vandhane. Altså, det er virkelig flot lavet. TV-holderen sidder her, som kan trækkes ud, så man kan se det hen fra sengen af. 190 liters køleskab, standard. Også lækkert, og med den her separate frostboks. Og her har vi mikroovnen, som man kan, ja, som også er standard. Hvis man ønskede gasbæreren, så kan det for det første kan det let eftermonteres hernede, hvis man kommer efter det, og det kan også bestilles hjem fra fabrikken af, så fjerner man den her skuff. Lille fin detalje her, som man kan se, det er, at den skuffen, den går simpelthen ind under sengen, så man har en meget dyb skuff her. Og ellers, igen, prøv at se, hvor dybden på de skabe, altså der kan virkelig være noget i dem. Rigtig lækkert med de her lys ind under kanterne, det ser fedt ud. God bred dobbeltseng, igen løftet lidt op i højden, så der er god plads nedenunder. Et ret stort skab her også, som hvor der er noget plads. Og her, jeg plejer at kalde det ladestationen, her kan man have sin mobiltelefon og alt til at ligge og plads nedenunder. Man kan også kalde det et sminkebord, men jeg synes faktisk, det fungerer rigtig godt til at have sine ting. Og her har de simpelthen lavet et 220 volt stik, så man kan få ladet tingene her. Og nu kommer vi til det, jeg synes, der gør den her vogn specielt i forhold til mange af dens konkurrenter, der har noget, der ligner den her indretning. Det er det her badeværelse. Se, nu lukker jeg døren her. Så har vi lige pludselig et fuld brugskabine herinde. Nu kan se, at der er nogen, der har været inde og klappe det op her. Nu klapper jeg den lige væk. Så kan man simpelthen lukke af ind til toilettet. Og på den måde, så er der ikke noget vand, der ryger ud over det hele. Altså man har, kan jeg lige prøve at køre ned og kigge den hernede, prøv at se. Så har man simpelthen en fuld lukket brugskabine, og man kan også lukke den her del af, så man har alt lukket helt af, og så kan man stå ind og bruges i ro og fred. Og over toilettet er det her med den her keramiske kumme, så den bliver ved med at holde sig flot år efter år, uden at blive gul i kanterne. Og så kan man igen, hvis man vil, så kan man lukke af her. Så hvis man har lyst til at stå derude alene, jamen så er der lukket hele vejen rundt. Og godt med plads herude. Og når man så siger, jamen nu vil vi gerne åbne op, jamen så er man åben, og så har man egentlig bare en åben vogn igennem. Og man kan jo sagtens gå ud og gå på toilet, uden
ja, og skal lukke døren helt op. Så der er mange muligheder her. Og det er som sagt her, at man kommer til at kunne få den med tre køjer. Så tre køjer her, og mulighed for også at lave soveplads her. Og det der er, prøv lige at se, altså det bord her, et bord med søjleben herhenne, hvor man uden problemer kan sidde tre børn og sidde og spille og tegne. Altså det bliver rigtig, rigtig godt. Og et godt stort hyldeskab til tøj, fordi der er jo klart, der skal være plads til det hele, når man er en stor familie afsted. Og alle skabene er altså bare store og en masse plads i dem. Så altså, der kan virkelig være noget i de her overskab. Og så den sidste ting, kvaliteten. Altså knavs, måden tingene er skruet sammen på. Så når man mærker, hvordan det er, altså det er enormt god kvalitet. Det er i hvert fald noget af det, jeg sætter rigtig meget pris på ved knavs. Hvis man synes, at man gerne vil have lukket her imellem opholdsafdelingen og soveafdelingen, det kan man også godt. Nu prøver jeg lige at gøre det. Klikker man lige her. Jeg ved ikke, hvor meget man bruger det, men jeg vil ikke bruge det, hvis det var mig. Nu kan jeg lige gøre det sådan. Nu er der lukket her. Og så tager vi det over fra den anden side her. Og så kører man over og lukker her også. Sådan. Så har vi simpelthen lukket afdelingen fuldstændig ind til, ja hvad kan man kalde, opholdsstuen. Så man kan sagtens lukke den op i tre afdelinger, hvis man ønsker det. Men alt i alt en fantastisk flot campingvogn i en super, super kvalitet. Altså jeg tror, det bliver rigtig, rigtig godt for i år. Vi glæder os i hvert fald. Og gasalarm er også standard, kantsyde tæpper standard. Så den har altså en standard udstyrsliste, der er rigtig, rigtig stor. Og så nyt i år, som sagt, 10 års garanti på fugt. Altså, så bliver det heller ikke ret meget bedre.